hol， 保持 hol， 保持 hol， 保持 hol， 保持 invitere， 邀请 invitere， 邀请 invitere， 邀请 invitere， 邀请bruger defineret， 习惯 bruger defineret， 习惯 bruger defineret， 习惯 bruger defineret， 习惯 skov， 森林 skov， 森林 skov， 森林 skov，森林 flyvning， 飞行 flyvning， 飞行 flyvning， 飞行 flyvning， 飞行 sæde， 座位 sæde， 座位 sæde， 座位sæde， 座位 kaptajn， 队长 kaptajn， 队长 kaptajn， 队长 kaptajn， 队长 forsinke， 延迟 forsinke， 延迟 forsinke，延迟 forsinke， 延迟 fastsætte， 系 fastsætte， 系 fastsætte， 系 fastsætte， 系 tårn， 塔 tårn， 塔tårn， 塔 tårn， 塔 hold， 保持 hold， 保持 invitere， 邀请 invitere， 邀请 bruger defineret， 习惯 bruger defineret，习惯 skov， 森林 skov， 森林 flyvning， 飞行 flyvning， 飞行 sæde， 座位 sæde， 座位 kaptajn， 队长kaptajn， 队长 forsinke， 延迟 forsinke， 延迟 fastsætte， 系 fastsætte， 系 tårn， 塔 tårn， 塔 langt，远 langt， 远 langt， 远 langt， 远 afgå， 离开 afgå， 离开 afgå， 离开 afgå， 离开va， 项目 va， 项目 va， 项目 va， 项目 ønske， 希望 ønske， 希望 ønske， 希望
Ønske. 希望. Port. 门. Port. 门. Port. 门. Port. 门. I udlandet. 国外. I udlandet. 国外. I udlandet. 国外. I udlandet. 国外. Fly. 飞机. Fly. 飞机. Fly. 飞机. Fly. 飞机. Bestyrelse. 板. Bestyrelse. 板. Bestyrelse. 板. Bestyrelse. 板. Bundet. 借. Bundet. 借. Bundet. 借. Bundet. 借. Krydret. 辣. Krydret. 辣. Krydret. 辣. Krydret. 辣. Langt. 远. Langt. 远. Afgå. 离开. Afgå. 离开. Vare. 项目. Vare. 项目. Ønske. 希望. Ønske. 希望. Port. 门. Port. 门. I udlandet. 国外. I udlandet. 国外. Fly. 飞机. Fly. 飞机. Bestyrelse. 板. Bestyrelse. 板. Bundet. 借. Bundet. 借. Krydret. 辣. Krydret. 辣. Udlænding. 外国人. Udlænding. 外国人. Udlænding. 外国人. Udlænding. 外国人. Frihed. 自由. Frihed. 自由. Frihed. 自由. Frihed. 自由. Afstand. 距离. Afstand. 距离. Afstand. 距离. Afstand. 距离. Bygger. 建设者. Bygger. 建设者. Bygger. 建设者. Bygger. 建设者. Trykke. 压抑. Trykke. 压抑. Trykke. 压抑. Trykke. 压抑. Ingen steder. 无处. Ingen steder. 无处. Ingen steder. 无处. Ingen steder. 无处. Gemme. 保存. Gemme. 保存. Gemme. 保存. Gemme. 保存. Beholder. 箱子. Beholder. 箱子.
beholder, 箱子, beholder, 箱子, belt, 带, belt, 带, belt, 带, belt, 带, affald, 垃圾, affald, 垃圾, affald, 垃圾, affald, 垃圾, udlænding, 外国人, udlænding, 外国人, frihed, 自由, frihed, 自由, afstand, 距离, afstand, 距离, bygger, 建设者, bygger, 建设者, trykke, 压抑, trykke, 压抑, ingen steder, 无处, ingen steder, 无处, gemme, 保存, gemme, 保存, beholder, 箱子, beholder, 箱子, belt, 带, belt, 带, affald, 垃圾, affald, 垃圾, genbrug, 回收, genbrug, 回收, genbrug, 回收, genbrug, 回收, udtryk, 短语, udtryk, 短语, udtryk, 短语, udtryk, 短语, badeværelse, 浴室, badeværelse, 浴室, badeværelse, 浴室, badeværelse, 浴室, låne, 借, låne, 借, låne, 借, låne, 借, leder, 领导, leder, 领导, leder, 领导, leder, 领导, i stedet, 代替, i stedet, 代替, i stedet, 代替, i stedet, 代替, procent, 百分, procent, 百分, procent, 百分, procent, 百分, børste, 刷, børste, 刷, børste, 刷, børste, 刷, hellere, 拧, hellere, 拧, hellere, 拧, hellere, 拧, i jord, 土地, i jord, 土地, i jord, 土地, i jord, 土地, genbrug, 回收, genbrug, 回收, udtryk, 短语, udtryk, 短语, badeværelse, 浴室,
badeværelse, 浴室, låne, 借, låne, 借, leder, 领导, leder, 领导, i stedet, 代替, i stedet, 代替, procent, 百分, procent, 百分, børste, 刷, børste, 刷, hellere, 宁, hellere, 宁, i jord, 土地, i jord, 土地, østlig, 东, østlig, 东, østlig, 东, østlig, 东, behagelig, 愉快, behagelig, 愉快, behagelig, 愉快, behagelig, 愉快, flyselskab, 航空公司, flyselskab, 航空公司, flyselskab, 航空公司, flyselskab, 航空公司, en vej, 单程, en vej, 单程, en vej, 单程, en vej, 单程, på grund, 应有, på grund, 应有, på grund, 应有, på grund, 应有, hanen, 龙头, hanen, 龙头, hanen, 龙头, hanen, 龙头, forventer, 期望, forventer, 期望, forventer, 期望, forventer, 期望, kæmpestor, 巨大, kæmpestor, 巨大, kæmpestor, 巨大, kæmpestor, 巨大, imponerende, 有声有色, imponerende, 有声有色, imponerende, 有声有色, imponerende, 有声有色, kyst, 滨, kyst, 滨, kyst, 滨, kyst, 滨, østlig, 东, østlig, 东, behagelig, 愉快, behagelig, 愉快, flyselskab, 航空公司, flyselskab, 航空公司, en vej, 单程, en vej, 单程, på grund, 应有, på grund, 应有, hanen, 龙头, hanen, 龙头, forventer, 期望, forventer, 期望, kæmpestor, 巨大, kæmpestor, 巨大, imponerende, 有声有色, imponerende, 有声有色, kyst, 滨, kyst, 滨,
Ingen af dem. 也不. Ingen af dem. 也不. Ingen af dem. 也不. Ingen af dem. 也不. Græs. 草. Græs. 草. Græs. 草. Græs. 草. Får. Yang. Får. Yang. Får. Yang. Får. Yang. Kalender. 日历. Kalender. 日历. Kalender. 日历. Kalender. 日历. Hotel. 旅馆. Hotel. 旅馆. Hotel. 旅馆. Hotel. 旅馆. Gud. 神. Gud. 神. Gud. 神. Gud. 神. Undre mig. 奇迹. Undre mig. 奇迹. Undre mig. 奇迹. Undre mig. 奇迹. Fejl. 故障. Fejl. 故障. Fejl. 故障. Fejl. 故障. Venskab. 友谊. Venskab. 友谊. Venskab. 友谊. Venskab. 友谊. Gave. 礼品. Gave. 礼品. Gave. 礼品. Gave. 礼品. Ingen af dem. 也不. Ingen af dem. 也不. Græs. 草. Græs. 草. Får. Yang. Får. Yang. Kalender. 日历. Kalender. 日历. Hotel. 旅馆. Hotel. 旅馆. Gud. 神. Gud. 神. Undre mig. 奇迹. Undre mig. 奇迹. Fejl. 故障. Fejl. 故障. Venskab. 友谊. Venskab. 友谊. Gave. 礼品. Gave. 礼品. Indsats. 功夫. Indsats. 功夫. Indsats. 功夫. Indsats. 功夫. Ærlighed. 诚实. Ærlighed. 诚实. Ærlighed. 诚实. Ærlighed. 诚实. Skat. 宝藏. Skat. 宝藏. Skat. 宝藏. Skat. 宝藏. Problemer. 麻烦. Problemer. 麻烦. Problemer. 麻烦.
problemer. Mafan. Ærlig. Chengshi. Ærlig. Chengshi. Ærlig. Chengshi. Ærlig. Chengshi. Blæse. Chui. Blæse. Chui. Blæse. Chui. Blæse. Chui. Banke. Chiao. Banke. Chiao. Banke. Chiao. Banke. Chiao. Sjæl. Linhun. Sjæl. Linhun. Sjæl. Linhun. Sjæl. Linhun. Kid. Fanluan. Kid. Fanluan. Kid. Fanluan. Kid. Fanluan. Tilgive. Yuanliang. Tilgive. Yuanliang. Tilgive. Yuanliang. Tilgive. Yuanliang. Indsats. Kungfu. Indsats. Kungfu. Ærlighed. Chengshi. Ærlighed. Chengshi. Skat. Baozang. Skat. Baozang. Problemer. Mafan. Problemer. Mafan. Ærlig. Chengshi. Ærlig. Chengshi. Blæse. Chui. Blæse. Chui. Banke. Chiao. Banke. Chiao. Sjæl. Linhun. Sjæl. Linhun. Kid. Fanluan. Kid. Fanluan. Tilgive. Yuanliang. Tilgive. Yuanliang. Hjerte. Xin. Hjerte. Xin. Hjerte. Xin. Hjerte. Xin. Stof. Wu. Stof. Wu. Stof. Wu. Stof. Wu. Utrolig. 难以置信. Utrolig. 难以置信. Utrolig. 难以置信. Utrolig. 难以置信. Aye. 区域. Aye. 区域. Aye. 区域. Aye. 区域. Ø. 荒凉. Ø. 荒凉. Ø. 荒凉. Ø. 荒凉. Resultat. 结果. Resultat. 结果. Resultat. 结果. Resultat. 结果. Fylde. 填. Fylde. 填. Fylde. 填. Fylde. 填. Stilhed. 安静. Stilhed. 安静.
Stilhed. 安静. Stilhed. 安静. Dal. 谷. Dal. 谷. Dal. 谷. Dal. 谷. Sprog. 语言. Sprog. 语言. Sprog. 语言. Sprog. 语言. Hjerte. 心. Hjerte. 心. Stof. 物. Stof. 物. Utrolig. 难以置信. Utrolig. 难以置信. Areal. 区域. Areal. 区域. Øde. 荒凉. Øde. 荒凉. Resultat. 结果. Resultat. 结果. Fylde. 填. Fylde. 填. Stilhed. 安静. Stilhed. 安静. Dal. 谷. Dal. 谷. Sprog. 语言. Sprog. 语言. Måler. 仪表. Måler. 仪表. Måler. 仪表. Måler. 仪表. Græsse. 放牧. Græsse. 放牧. Græsse. 放牧. Græsse. 放牧. Formodet. 假设. Formodet. 假设. Formodet. 假设. Formodet. 假设. Smuk. 英俊. Smuk. 英俊. Smuk. 英俊. Smuk. 英俊. Frugtbar. 我. Frugtbar. 我. Frugtbar. 我. Frugtbar. 我. Derfor. 因此. Derfor. 因此. Derfor. 因此. Derfor. 因此. Ferie. 假期. Ferie. 假期. Ferie. 假期. Ferie. 假期. Organisation. 组织. Organisation. 组织. Organisation. 组织. Organisation. 组织. Gør ondt. 伤害. Gør ondt. 伤害. Gør ondt. 伤害. Gør ondt. 伤害. Hel. 整个. Hel. 整个. Hel. 整个. Hel. 整个. Måler. 仪表. Måler. 仪表. Græsse. 放牧. Græsse. 放牧. Formodet. 假设.
formodet, 假设, smuk, 英俊, smuk, 英俊, frugtbar, 我, frugtbar, 我, derfor, 因此, derfor, 因此, ferie, 假期, ferie, 假期, organisation, 组织, organisation, 组织, gør ondt, 伤害, gør ondt, 伤害, hel, 整个, hel, 整个, hoppe, 跳, hoppe, 跳, hoppe, 跳, hoppe, 跳, tælle, 技术, tælle, 技术, tælle, 技术, tælle, 技术, krukke, 罐, krukke, 罐, krukke, 罐, krukke, 罐, forhindre, 防止, forhindre, 防止, forhindre, 防止, forhindre, 防止, fast, 定期, fast, 定期, fast, 定期, fast, 定期, spejl, 镜子, spejl, 镜子, spejl, 镜子, spejl, 镜子, 2, 培养, 2, 培养, 2, 培养, 2, 培养, head, 半, head, 半, head, 半, head, 半, krig, 战争, krig, 战争, krig, 战争, krig, 战争, kvarter, 25 美分硬币, kvarter, 25 美分硬币, kvarter, 25 美分硬币, kvarter, 25 美分硬币, hoppe, 跳, hoppe, 跳, tælle, 技术, tælle, 技术, krukke, 罐, krukke, 罐, forhindre, 防止, forhindre, 防止, fast, 定期, fast, 定期, spejl, 镜子, spejl, 镜子, 2, 培养, 2, 培养, head, 半, head, 半, krig, 战争, krig, 战争, kvarter, 25 美分硬币, kvarter, 25 美分硬币,
in 结束 in 结束 in 结束 in 结束 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待 behandle 对待tro på 相信 tro på 相信 tro på 相信 tro på 相信 spøgelse 鬼 spøgelse 鬼 spøgelse 鬼 spøgelse gui høst 收成 høst 收成 høst 收成 høst 收成 fejre 庆祝 fejre 庆祝 fejre 庆祝fejre 庆祝 siden 以来 siden 以来 siden 以来 siden 以来 sti 样式 sti 样式 sti样式 sti 样式 traditionel 传统 traditionel 传统 traditionel 传统 traditionel 传统 vækst 发展 vækst 发展Vækst 发展 Vækst 发展 End 结束 End 结束 Behandle 对待 Behandle 对待 Tro på 相信 Tro på相信 spøgelse 鬼 spøgelse 鬼 høst 收成 høst 收成 fejre 庆祝 fejre 庆祝 siden 以来siden 以来 sti 样式 sti 样式 traditionel 传统 traditionel 传统 vækst 发展 vækst 发展 bede祈祷 bede 祈祷 bede 祈祷 bede 祈祷 vestlig 西 vestlig 西 vestlig 西 vestlig 西begynde 开始 begynde 开始 begynde 开始 begynde 开始 oversvømmelse 洪水 oversvømmelse 洪水 oversvømmelse 洪水
Oversvømmelse. 洪水. Katastrofe. 灾害. Katastrofe. 灾害. Katastrofe. 灾害. Katastrofe. 灾害. Jordskælv. 地震. Jordskælv. 地震. Jordskælv. 地震. Jordskælv. 地震. Vind. 风. Vind. 风. Vind. 风. Vind. 风. Klippe. 岩石. Klippe. 岩石. Klippe. 岩石. Klippe. 岩石. Stadig. 仍然. Stadig. 仍然. Stadig. 仍然. Stadig. 仍然. Aske. 灰. Aske. 灰. Aske. 灰. Aske. 灰. Bede. 祈祷. Bede. 祈祷. Vestlig. 西. Vestlig. 西. Begynde. 开始. Begynde. 开始. Oversvømmelse. 洪水. Oversvømmelse. 洪水. Katastrofe. 灾害. Katastrofe. 灾害. Jordskælv. 地震. Jordskælv. 地震. Vind. 风. Vind. 风. Klippe. 岩石. Klippe. 岩石. Stadig. 仍然. Stadig. 仍然. Aske. 灰. Aske. 灰. Ødelægge. 破坏. Ødelægge. 破坏. Ødelægge. 破坏. Ødelægge. 破坏. Bryde ud. 爆发. Bryde ud. 爆发. Bryde ud. 爆发. Bryde ud. 爆发. Aftensmad. 晚餐. Aftensmad. 晚餐. Aftensmad. 晚餐. Aftensmad. 晚餐. In. 内. In. 内. In. 内. In. 内. Begrav. 埋葬. Begrav. 埋葬. Begrav. 埋葬. Begrav. 埋葬. Unten. 除了. Unten. 除了. Unten. 除了. Unten. 除了. Batteri. 电池. Batteri. 电池. Batteri. 电池. Batteri. 电池. Velgørenhed. 慈善机构. Velgørenhed. 慈善机构.
velgørenhed, 慈善机构, velgørenhed, 慈善机构, uhyre, 怪物, uhyre, 怪物, uhyre, 怪物, uhyre, 怪物, complete, 完成, complete, 完成, complete, 完成, complete, 完成, ødelægge, 破坏, ødelægge, 破坏, bryde ud, 爆发, bryde ud, 爆发, aftensmad, 晚餐, aftensmad, 晚餐, in, 内, in, 内, begrav, 埋葬, begrav, 埋葬, unten, 除了, unten, 除了, batteri, 电池, batteri, 电池, velgørenhed, 慈善机构, velgørenhed, 慈善机构, uhyre, 怪物, uhyre, 怪物, complete, 完成, complete, 完成, fremtid, 未来, fremtid, 未来, fremtid, 未来, fremtid, 未来, træt, 累, træt, 累, træt, 累, træt, 累, køer, 驾驶, køer, 驾驶, køer, 驾驶, køer, 驾驶, følelse, 感, følelse, 感, følelse, 感, følelse, 感, hastighed, 速度, hastighed, 速度, hastighed, 速度, hastighed, 速度, skubbe, 推, skubbe, 推, skubbe, 推, skubbe, 推, controller, 校验, controller, 校验, controller, 校验, controller, 校验, cost, 成本, cost, 成本, cost, 成本, cost, 成本, wing, 翅膀, wing, 翅膀, wing, 翅膀, wing, 翅膀, betale, 工资, betale, 工资, betale, 工资, betale, 工资, fremtid, 未来, fremtid, 未来, træt, 累, træt, 累, køer, 驾驶,
køre, 驾驶, følelse, 感, følelse, 感, hastighed, 速度, hastighed, 速度, skubbe, 推, skubbe, 推, controller, 校验, controller, 校验, cost, 成本, cost, 成本, wing, 翅膀, wing, 翅膀, betale, 工资, betale, 工资, århundrede, 世纪, århundrede, 世纪, århundrede, 世纪, århundrede, 世纪, handling, 法案, handling, 法案, handling, 法案, handling, 法案, act, 真实, act, 真实, act, 真实, act, 真实, werden, 世界, werden, 世界, werden, 世界, werden, 世界, bid, 咬, bid, 咬, bid, 咬, bid, 咬, lave, 使, lave, 使, lave, 使, lave, 使, blandt, 其中, blandt, 其中, blandt, 其中, blandt, 其中, gammel, 古, gammel, 古, gammel, 古, gammel, 古, maskine, 机, maskine, 机, maskine, 机, maskine, 机, mål, 测量, mål, 测量, mål, 测量, mål, 测量, århundrede, 世纪, århundrede, 世纪, handling, 法案, handling, 法案, act, 真实, act, 真实, werden, 世界, werden, 世界, bid, 咬, bid, 咬, lave, 使, lave, 使, blandt, 其中, blandt, 其中, gammel, 古, gammel, 古, maskine, 机, maskine, 机, mål, 测量, mål, 测量,
Mysterium. 神秘. Mysterium. 神秘. Mysterium. 神秘. Mysterium. 神秘. Enkel. 简单. Enkel. 简单. Enkel. 简单. Enkel. 简单. Grav. 木. Grav. 木. Grav. 木. Grav. 木. Værktøj. 工具. Værktøj. 工具. Værktøj. 工具. Værktøj. 工具. Værdifuld. 有价值. Værdifuld. 有价值. Værdifuld. 有价值. Værdifuld. 有价值. Mursten. 砖. Mursten. 砖. Mursten. 砖. Mursten. 砖. Kaiser. 皇帝. Kaiser. 皇帝. Kaiser. 皇帝. Kaiser. 皇帝. Trafik. 交通. Trafik. 交通. Trafik. 交通. Trafik. 交通. Pindevinden. 笔友. Pindevinden. 笔友. Pindevinden. 笔友. Pindevinden. 笔友. Jet. 喷射. Jet. 喷射. Jet. 喷射. Jet. 喷射. Mysterium. 神秘. Mysterium. 神秘. Enkel. 简单. Enkel. 简单. Grav. 木. Grav. 木. Værktøj. 工具. Værktøj. 工具. Værdifuld. 有价值. Værdifuld. 有价值. Mursten. 砖. Mursten. 砖. Kaiser. 皇帝. Kaiser. 皇帝. Trafik. 交通. Trafik. 交通. Pindevinden. 笔友. Pindevinden. 笔友. Jet. 喷射. Jet. 喷射. Forsinkelse. 落后. Forsinkelse. 落后. Forsinkelse. 落后. Forsinkelse. 落后. Imod. 往. Imod. 往. Imod. 往. Imod. 往. Pyramide. 金字塔. Pyramide. 金字塔. Pyramide. 金字塔. Pyramide. 金字塔. Yder. 外. Yder. 外. Yder. 外.
yder wai lufthavn feijichang lufthavn feijichang lufthavn feijichang lufthavn feijichang bane puping bane puping bane puping bane puping alvor renzhen alvor renzhen alvor renzhen alvor renzhen hilse yingjie hilse yingjie hilse yingjie hilse yingjie øge zengjia øge zengjia øge zengjia øge zengjia endnu 然而 endnu 然而 endnu 然而 endnu 然而 forsinkelse 落后 forsinkelse 落后 imod 往 imod 往 pyramide 金字塔 pyramide 金字塔 yder 外 yder 外 lufthavn 飞机场 lufthavn 飞机场 bane 铺平 bane 铺平 alvor 认真 alvor 认真 hilse 迎接 hilse 迎接 øge 增加 øge 增加 endnu 然而 endnu 然而 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 svigte 失败 svigte 失败 svigte 失败 svigte 失败 kultur 文化 kultur 文化 kultur 文化 kultur 文化 lignende 类似 lignende 类似 lignende 类似 lignende 类似 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 ensom 孤独 stjæle 偷 stjæle 偷 stjæle 偷 stjæle 偷 kylling 鸡 kylling 鸡 kylling 鸡 kylling 鸡 perfect 完善 perfect 完善
perfect 完善 perfect 完善 realisere 实现 realisere 实现 realisere 实现 realisere 实现 enten 或 enten 或 enten 或 enten 或 dyrt 昂贵 dyrt 昂贵 svigte 失败 svigte 失败 kultur 文化 kultur 文化 lignende 类似 lignende 类似 ensom 孤独 ensom 孤独 stjæle 偷 stjæle 偷 kylling 鸡 kylling 鸡 perfect 完善 perfect 完善 realisere 实现 realisere 实现 enten 或 enten 或 selvom 虽然 selvom 虽然 selvom 虽然 selvom 虽然 træner 教练 træner 教练 træner 教练 træner 教练 retning 方向 retning 方向 retning 方向 retning 方向 pol 极 pol 极 pol 极 pol 极 strøm 功率 strøm 功率 strøm 功率 strøm 功率 route 路线 route 路线 route 路线 route 路线 serie 系列 serie 系列 serie 系列 serie 系列 tabe 失去 tabe 失去 tabe 失去 tabe 失去 antyder 建议 antyder 建议 antyder 建议 antyder 建议 lystig 快活 lystig 快活 lystig 快活 lystig 快活 selvom 虽然 selvom 虽然 træner 教练 træner 教练 retning 方向
retning, 方向, pol, 极, pol, 极, strøm, 功率, strøm, 功率, rut, 路线, rut, 路线, serie, 系列, serie, 系列, tabe, 失去, tabe, 失去, antyder, 建议, antyder, 建议, lystig, 快活, lystig, 快活, diamant, 钻石, diamant, 钻石, diamant, 钻石, diamant, 钻石, selvom, 虽然, selvom, 虽然, selvom, 虽然, selvom, 虽然, topmøde, 首脑, topmøde, 首脑, topmøde, 首脑, topmøde, 首脑, tromme, 鼓, tromme, 鼓, tromme, 鼓, tromme, 鼓, virkelig, 真, virkelig, 真, virkelig, 真, virkelig, 真, genforening, 团圆, genforening, 团圆, genforening, 团圆, genforening, 团圆, adskille, 分离, adskille, 分离, adskille, 分离, adskille, 分离, forskel, 区别, forskel, 区别, forskel, 区别, forskel, 区别, handicappet, 残废, handicappet, 残废, handicappet, 残废, handicappet, 残废, instruktør, 讲师, instruktør, 讲师, instruktør, 讲师, instruktør, 讲师, diamant, 钻石, diamant, 钻石, selvom, 虽然, selvom, 虽然, topmøde, 首脑, topmøde, 首脑, tromme, 鼓, tromme, 鼓, virkelig, 真, virkelig, 真, genforening, 团圆, genforening, 团圆, adskille, 分离, adskille, 分离, forskel, 区别, forskel, 区别, handicappet, 残废, handicappet, 残废, instruktør, 讲师, instruktør, 讲师,
erobre, 征服, erobre, 征服, erobre, 征服, erobre, 征服, bambus, 竹, bambus, 竹, bambus, 竹, bambus, 竹, elskede, 心爱, elskede, 心爱, elskede, 心爱, elskede, 心爱, grim, 丑陋, grim, 丑陋, grim, 丑陋, grim, 丑陋, hest, 马, hest, 马, hest, 马, hest, 马, teknologi, 技术, teknologi, 技术, teknologi, 技术, teknologi, 技术, langsom, 慢, langsom, 慢, langsom, 慢, langsom, 慢, dygtig, 聪明, dygtig, 聪明, dygtig, 聪明, dygtig, 聪明, bred, 宽, bred, 宽, bred, 宽, bred, 宽, telefon, 电话, telefon, 电话, telefon, 电话, telefon, 电话, erobre, 征服, erobre, 征服, bambus, 竹, bambus, 竹, elskede, 心爱, elskede, 心爱, grim, 丑陋, grim, 丑陋, hest, 马, hest, 马, teknologi, 技术, teknologi, 技术, langsom, 慢, langsom, 慢, dygtig, 聪明, dygtig, 聪明, bred, 宽, bred, 宽, telefon, 电话, telefon, 电话, hjerne, 脑, hjerne, 脑, hjerne, 脑, hjerne, 脑, kort, 短, kort, 短, kort, 短, kort, 短, udveksle, 交换, udveksle, 交换, udveksle, 交换, udveksle, 交换, næsten, 几乎不, næsten, 几乎不, næsten, 几乎不,
Næsten. 几乎不. At føre. 牵. At føre. 牵. At føre. 牵. At føre. 牵. Giv lov til. 允许. Giv lov til. 允许. Giv lov til. 允许. Giv lov til. 允许. Musiker. 音乐家. Musiker. 音乐家. Musiker. 音乐家. Musiker. 音乐家. Udføre. 演出. Udføre. 演出. Udføre. 演出. Udføre. 演出. Nægte. 垃圾. Nægte. 垃圾. Nægte. 垃圾. Nægte. 垃圾. Omsorg. 关心. Omsorg. 关心. Omsorg. 关心. Omsorg. 关心. Hjerne. 脑. Hjerne. 脑. Kort. 短. Kort. 短. Udveksle. 交换. Udveksle. 交换. Næsten. 几乎不. Næsten. 几乎不. At føre. 牵. At føre. 牵. Giv lov til. 允许. Giv lov til. 允许. Musiker. 音乐家. Musiker. 音乐家. Udføre. 演出. Udføre. 演出. Nægte. 垃圾. Nægte. 垃圾. Omsorg. 关心. Omsorg. 关心. Uafhængighed. 独立. Uafhængighed. 独立. Uafhængighed. 独立. Uafhængighed. 独立. Blive. 成为. Blive. 成为. Blive. 成为. Blive. 成为. Konkurrence. 比赛. Konkurrence. 比赛. Konkurrence. 比赛. Konkurrence. 比赛. Fællesskab. 奖学金. Fællesskab. 奖学金. Fællesskab. 奖学金. Fællesskab. 奖学金. Stemme. 语音. Stemme. 语音. Stemme. 语音. Stemme. 语音. Kor. 唱诗班. Kor. 唱诗班. Kor. 唱诗班. Kor. 唱诗班. Skamme sig. 羞愧. Skamme sig. 羞愧. Skamme sig. 羞愧. Skamme sig. 羞愧. Menneskemængde. 人群. Menneskemængde. 人群.
menneskemængde, renqun, menneskemængde, renqun, jurist, lüshi, jurist, lüshi, jurist, lüshi, jurist, lüshi, tung, zhong, tung, zhong, tung, zhong, tung, zhong, uafhængighed, dulig, uafhængighed, dulig, blive, 成为, blive, 成为, konkurrence, 比赛, konkurrence, 比赛, fællesskab, 奖学金, fællesskab, 奖学金, stemme, 语音, stemme, 语音, kor, 唱诗班, kor, 唱诗班, skamme sig, 羞愧, skamme sig, 羞愧, menneskemængde, 人群, menneskemængde, 人群, jurist, 律师, jurist, 律师, tung, 重, tung, 重, meddelelse, 通讯, meddelelse, 通讯, meddelelse, 通讯, meddelelse, 通讯, internetside, 网站, internetside, 网站, internetside, 网站, internetside, 网站, tegneserie, 滑稽, tegneserie, 滑稽, tegneserie, 滑稽, tegneserie, 滑稽, transportable, 手提, transportable, 手提, transportable, 手提, transportable, 手提, trivielt, 不重要的, trivielt, 不重要的, trivielt, 不重要的, trivielt, 不重要的, mil, 英里, mil, 英里, mil, 英里, mil, 英里, kost, 饮食, kost, 饮食, kost, 饮食, kost, 饮食, fremragende, 优秀, fremragende, 优秀, fremragende, 优秀, fremragende, 优秀, teater, 剧院, teater, 剧院, teater, 剧院, teater, 剧院, forsvinde, 消失, forsvinde, 消失, forsvinde, 消失, forsvinde, 消失, meddelelse, 通讯, meddelelse, 通讯, internetside, 网站, internetside, 网站, tegneserie, 滑稽,
Tegneserie. Huaji. Transportabel. Shouti. Transportabel. Shouti. Trivielt. Bujongyaode. Trivielt. Bujongyaode. Mil. Yngli. Mil. Yngli. Kost. 饮食 kost 饮食 fremragende 优秀 fremragende 优秀 teater 剧院 teater 剧院 forsvinde 消失 forsvinde 消失 døm 句子 døm 句子 døm 句子 døm 句子 mailing 涂料 mailing 涂料 mailing 涂料 mailing 涂料 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 få 少数 få 少数 få 少数 få 少数 postcard 明信片 postcard 明信片 postcard 明信片 postcard 明信片 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 erfaring 经验 snavset 脏 snavset 脏 snavset 脏 snavset 脏 udsigt 试图 udsigt 试图 udsigt 试图 udsigt 试图 brun 棕色 brun 棕色 brun 棕色 brun 棕色 mens 而 mens 而 mens 而 mens 而 døm 句子 døm 句子 mailing 涂料 mailing 涂料 kontor 办公室 kontor 办公室 få 少数 få 少数 postcard 明信片 postcard 明信片 erfaring 经验 erfaring 经验 snavset 脏 snavset 脏 udsigt 试图 udsigt 试图 brun 棕色 brun 棕色 mens 而 mens 而
blyant, 铅笔, blyant, 铅笔, blyant, 铅笔, blyant, 铅笔, bevægelse, 运动, bevægelse, 运动, bevægelse, 运动, bevægelse, 运动, fiktion, 小说, fiktion, 小说, fiktion, 小说, fiktion, 小说, fed, 脂肪, fed, 脂肪, fed, 脂肪, fed, 脂肪, kuvert, 信封, kuvert, 信封, kuvert, 信封, kuvert, 信封, vælge, 选择, vælge, 选择, vælge, 选择, vælge, 选择, magasin, 杂志, magasin, 杂志, magasin, 杂志, magasin, 杂志, cyklus, 周期, cyklus, 周期, cyklus, 周期, cyklus, 周期, bibliotek, 图书馆, bibliotek, 图书馆, bibliotek, 图书馆, bibliotek, 图书馆, stige, 上升, stige, 上升, stige, 上升, stige, 上升, blyant, 铅笔, blyant, 铅笔, bevægelse, 运动, bevægelse, 运动, fiktion, 小说, fiktion, 小说, fed, 脂肪, fed, 脂肪, kuvert, 信封, kuvert, 信封, vælge, 选择, vælge, 选择, magasin, 杂志, magasin, 杂志, cyklus, 周期, cyklus, 周期, bibliotek, 图书馆, bibliotek, 图书馆, stige, 上升, stige, 上升, årsag, 原因, årsag, 原因, årsag, 原因, årsag, 原因, sky, 云, sky, 云, sky, 云, sky, 云, nuværende, 当前, nuværende, 当前, nuværende, 当前, nuværende, 当前, syd, 南部的, syd, 南部的, syd, 南部的,
syd 南部的 tale 言语 tale 言语 tale 言语 tale 言语 hyl 好 hyl 好 hyl 好 hyl 好 objekt 宾语 objekt 宾语 objekt 宾语 objekt 宾语 klassisk 古典 klassisk 古典 klassisk 古典 klassisk 古典 studie 工作室 studie 工作室 studie 工作室 studie 工作室 aftale 约定 aftale 约定 aftale 约定 aftale 约定 årsag 原因 årsag 原因 sky 云 sky 云 nuværende 当前 nuværende 当前 syd 南部的 syd 南部的 tale 言语 tale 言语 hyl 好 hyl 好 objekt 宾语 objekt 宾语 klassisk 古典 klassisk 古典 studie 工作室 studie 工作室 aftale 约定 aftale 约定 vrøvl 垃圾 vrøvl 垃圾 vrøvl 垃圾 vrøvl 垃圾 særlig 特别 særlig 特别 særlig 特别 særlig 特别 gennemsnit 平均 gennemsnit 平均 gennemsnit 平均 gennemsnit 平均 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 temperatur 温度 forurene 污染 forurene 污染 forurene 污染 forurene 污染 rapport 报告 rapport 报告 rapport 报告 rapport 报告 is 冰 is 冰 is 冰 is 冰 smelte 融化 smelte 融化
smelte, 融化, smelte, 融化, hurtig, 快速, hurtig, 快速, hurtig, 快速, hurtig, 快速, regn, 雨, regn, 雨, regn, 雨, regn, 雨, vrøvl, 垃圾, vrøvl, 垃圾, særlig, 特别, særlig, 特别, gennemsnit, 平均, gennemsnit, 平均, temperatur, 温度, temperatur, 温度, forurene, 污染, forurene, 污染, rapport, 报告, rapport, 报告, is, 冰, is, 冰, smelte, 融化, smelte, 融化, hurtig, 快速, hurtig, 快速, regn, 雨, regn, 雨, under, 下面, under, 下面, under, 下面, under, 下面, brænde, 烧伤, brænde, 烧伤, brænde, 烧伤, brænde, 烧伤, klima, 气候, klima, 气候, klima, 气候, klima, 气候, effekt, 影响, effekt, 影响, effekt, 影响, effekt, 影响, niveau, 水平, niveau, 水平, niveau, 水平, niveau, 水平, fremstil, 生产, fremstil, 生产, fremstil, 生产, fremstil, 生产, lav, 低, lav, 低, lav, 低, lav, 低, svært, 难, svært, 难, svært, 难, svært, 难, henad, 严, henad, 严, henad, 严, henad, 严, tegnebog, 钱包, tegnebog, 钱包, tegnebog, 钱包, tegnebog, 钱包, under, 下面, under, 下面, brænde, 烧伤, brænde, 烧伤, klima, 气候,
klima, 气候, effekt, 影响, effekt, 影响, niveau, 水平, niveau, 水平, fremstil, 生产, fremstil, 生产, lav, 低, lav, 低, svært, 难, svært, 难, henad, 严, henad, 严, tegnebog, 钱包, tegnebog, 钱包, strejke, 罢工, strejke, 罢工, strejke, 罢工, strejke, 罢工, beslutte, 决定, beslutte, 决定, beslutte, 决定, beslutte, 决定, route, 课程, route, 课程, route, 课程, route, 课程, båd, 船, båd, 船, båd, 船, båd, 船, hav, 海, hav, 海, hav, 海, hav, 海, i søvn, 睡着, i søvn, 睡着, i søvn, 睡着, i søvn, 睡着, på, 上, på, 上, på, 上, på, 上, 3, 木, 3, 木, 3, 木, 3, 木, håndvask, 下沉, håndvask, 下沉, håndvask, 下沉, håndvask, 下沉, dykke, 潜水, dykke, 潜水, dykke, 潜水, dykke, 潜水, strejke, 罢工, strejke, 罢工, beslutte, 决定, beslutte, 决定, route, 课程, route, 课程, båd, 船, båd, 船, hav, 海, hav, 海, i søvn, 睡着, i søvn, 睡着, på, 上, på, 上, 3, 木, 3, 木, håndvask, 下沉, håndvask, 下沉, dykke, 潜水, dykke, 潜水,
Søl. In. Søl. In. Søl. In. Søl. In. Glas. Bolle. Glas. Bolle. Glas. Bolle. Glas. Bolle. Energi. Nangyuan. Energi. Nangyuan. Energi. Nangyuan. Energi. Nangyuan. Ventilator. Fengshan. Ventilator. Fengshan. Ventilator. Fengshan. Ventilator. Fengshan. Kilde. Ziyuan. Kilde. Ziyuan. Kilde. Ziyuan. Kilde. Ziyuan. Fe. 仙女 fe 仙女 fe 仙女 fe 仙女 fortelling 故事 fortelling 故事 fortelling 故事 fortelling 故事 Ejer. 所有者. Ejer. 所有者. Ejer. 所有者. Ejer. 所有者. Held. 运气. Held. 运气. Held. 运气. Held. 运气 or 奖 or 奖 or 奖 or 奖 søl 银 søl 银 glas 玻璃 glas, 玻璃, energi, 能源, energi, 能源, ventilator, 风扇, ventilator, 风扇, kilde, 资源, kilde, 资源, fe. 仙女 fe 仙女 fortelling 故事 fortelling 故事 ejer 所有者 ejer 所有者 held 运气 held 运气 or 奖 or 奖 række 行 række 行 række 行 række 行 misundelse 妒忌 misundelse 妒忌 misundelse 妒忌 misundelse 妒忌 nord 北 nord 北 nord 北 nord 北 grå 灰色 grå 灰色 grå 灰色
grå, 灰色, kontanter, 现金, kontanter, 现金, kontanter, 现金, kontanter, 现金, længe, 链, længe, 链, længe, 链, længe, 链, ulykke, 事故, ulykke, 事故, ulykke, 事故, ulykke, 事故, vend tilbage, 返回, vend tilbage, 返回, vend tilbage, 返回, vend tilbage, 返回, snyde, 作弊, snyde, 作弊, snyde, 作弊, snyde, 作弊, ret, 法庭, ret, 法庭, ret, 法庭, ret, 法庭, række, 行, række, 行, misundelse, 妒忌, misundelse, 妒忌, nord, 北, nord, 北, grå, 灰色, grå, 灰色, kontanter, 现金, kontanter, 现金, længe, 链, længe, 链, ulykke, 事故, ulykke, 事故, vend tilbage, 返回, vend tilbage, 返回, snyde, 作弊, snyde, 作弊, ret, 法庭, ret, 法庭, sind, 心神, sind, 心神, sind, 心神, sind, 心神, opdag, 发现, opdag, 发现, opdag, 发现, opdag, 发现, forklare, 说明, forklare, 说明, forklare, 说明, forklare, 说明, videnskabelig, 科学, videnskabelig, 科学, videnskabelig, 科学, videnskabelig, 科学, eksperiment, 实验, eksperiment, 实验, eksperiment, 实验, eksperiment, 实验, formål, 目的, formål, 目的, formål, 目的, formål, 目的, et eller andet sted, 某处, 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 svane, 天鹅, svane, 天鹅,
Svane. 天鹅. Svane. 天鹅. Våd. 湿. Våd. 湿. Våd. 湿. Våd. 湿. Tyv. 贼. Tyv. 贼. Tyv. 贼. Tyv. 贼. Sind. 心神. Sind. 心神. Opdag. 发现. Opdag. 发现. Forklare. 说明. Forklare. 说明. Videnskabelig. 科学. Videnskabelig. 科学. Eksperiment. 实验. Eksperiment. 实验. Formål. 目的. Formål. 目的. Et eller andet sted. 某处. Et eller andet sted. 某处. Svane. 天鹅. Svane. 天鹅. Våd. 湿. Våd. 湿. Tyv. 贼. Tyv. 贼. Dommer. 法官. Dommer. 法官. Dommer. 法官. Dommer. 法官. Medlidenhed. 可怜. Medlidenhed. 可怜. Medlidenhed. 可怜. Medlidenhed. 可怜. Bage. 烘烤. Bage. 烘烤. Bage. 烘烤. Bage. 烘烤. Frisk. 新鲜. Frisk. 新鲜. Frisk. 新鲜. Frisk. 新鲜. Blive ved. 继续. Blive ved. 继续. Blive ved. 继续. Blive ved. 继续. Pludselig. 突然. Pludselig. 突然. Pludselig. 突然. Pludselig. 突然. Træk vejret. 呼吸. Træk vejret. 呼吸. Træk vejret. 呼吸. Træk vejret. 呼吸. Rådgive. 劝告. Rådgive. 劝告. Rådgive. 劝告. Rådgive. 劝告. Klog. 明智的. Klog. 明智的. Klog. 明智的. Klog. 明智的. Mønt. 硬币. Mønt. 硬币. Mønt. 硬币. Mønt. 硬币. Dommer. 法官. Dommer. 法官. Medlidenhed. 可怜. Medlidenhed. 可怜. Bage. 烘烤.
bage. Hong hao. Frisk. Xin xian. Frisk. Xin xian. Blive ved. Ji xu. Blive ved. Ji xu. Pludselig. Turan. Pludselig. Turan. Træk vejret. Husi. Træk vejret. Husi. Rådgiv. Chuengao. Rådgiv. Chuengao. Klog. Mingzhide. Klog. Mingzhide. Mønt. Yingbi. Mønt. Yingbi. Klassekammerat. Tongxue. Klassekammerat. Tongxue. Klassekammerat. Tongxue. Klassekammerat. Tongxue. HR. Xiansheng. HR. Xiansheng. HR. Xiansheng. HR. Xiansheng. Kænguru. Daishu. Kænguru. Daishu. Kænguru. Daishu. Kænguru. Daishu. Allerede. Yijing. Allerede. Yijing. Allerede. Yijing. Allerede. Yijing. Kapital. Shoudu. Kapital. Shoudu. Kapital. Shoudu. Kapital. Shoudu. Tag. Wuding. Tag. Wuding. Tag. Wuding. Tag. Wuding. Grådig. Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Panlan. Grådig. Panlan. Til. 标题 til 标题 til 标题 til 标题 nogensinde 曾经 nogensinde 曾经 nogensinde 曾经 nogensinde 曾经 stå på ski. 滑雪. Stå på ski. 滑雪. Stå på ski. 滑雪. Stå på ski. 滑雪. Klassekammerat. 同学. Klassekammerat. 同学. HR. 先生. HR. 先生 Kænguru 袋鼠 Kænguru 袋鼠 Allerede 已经 Allerede 已经 Kapital 首都 Kapital 首都 Tag 屋顶 tag. 屋顶. Grådig. 贪婪. Grådig. 贪婪. Til. 标题. Til. 标题. Nogensinde. 曾经. Nogensinde. 曾经. Stå på ski. 滑雪 stå på ski 滑雪
middag, 走道 middag, 走道 middag, 走道 middag, 走道 medlem, 会员 medlem, 会员 medlem, 会员 medlem, 会员 bageri, 面包店 bageri, 面包店 bageri, 面包店 bageri, 面包店 visdom, 智慧 visdom, 智慧 visdom, 智慧 visdom, 智慧 berolig, 冷静 berolig, 冷静 berolig, 冷静 berolig, 冷静 nervøs, 紧张 nervøs, 紧张 nervøs, 紧张 nervøs, 紧张 væk, bi, væk, bi, væk, bi, væk, bi, lyset, liang, lyset, liang, lyset, liang, lyset, liang, synes, 似乎, synes, 似乎, synes, 似乎, synes, 似乎, fængsel, 监狱, fængsel, 监狱, fængsel, 监狱, fængsel, 监狱, middag, 走道, middag, 走道, medlem, 会员, medlem, 会员, bageri, 面包店, bageri, 面包店, visdom, 智慧, visdom, 智慧, berolig, 冷静, berolig, 冷静, nervøs, 紧张, nervøs, 紧张, væk, bi, væk, bi, lyset, liang, lyset, liang, synes, 似乎, synes, 似乎, fængsel, 监狱, fængsel, 监狱, sats, 帅, sats, 帅, sats, 帅, sats, 帅, kryds, 交叉, kryds, 交叉, kryds, 交叉, kryds, 交叉, faktum, 事实, faktum, 事实, faktum, 事实, faktum, 事实, sætter pris på, 欣赏, sætter pris på, 欣赏, sætter pris på, 欣赏,
Sætter pris på. 欣赏. A. Ja. A. Ja. A. Ja. A. Ja. Kanon. Chang. Kanon. Chang. Kanon. Chang. Kanon. Chang. General. Iban. General. Iban. General. Iban. General. Iban. Meaning. 意见. Meaning. 意见. Meaning. 意见. Meaning. 意见. Hurtigt. 很快. Hurtigt. 很快. Hurtigt. 很快. Hurtigt. 很快. Sikkert. 当然. Sikkert. 当然. Sikkert. 当然. Sikkert. 当然. Sats. 帅. Sats. 帅. Kryds. 交叉. Kryds. 交叉. Faktum. 事实. Faktum. 事实. Sætter pris på. 欣赏. Sætter pris på. 欣赏. A. Ja. A. Ja. Kanon. Chang. Kanon. Chang. General. Iban. General. Iban. Mening. 意见. Mening. 意见. Hurtigt. 很快. Hurtigt. 很快. Sikkert. 当然. Sikkert. 当然. Lu. 孵化. Lu. 孵化. Lu. 孵化. Lu. 孵化. Borgmester. 市长. Borgmester. 市长. Borgmester. 市长. Borgmester. 市长. Klokke. 钟. Klokke. 钟. Klokke. 钟. Klokke. 钟. Kvaksalver. Gaga. Kvaksalver. Gaga. Kvaksalver. Gaga. Kvaksalver. Gaga. Forkæle. Ni ai. Forkæle. Ni ai. Forkæle. Ni ai. Forkæle. Ni ai. Vinde. Yngde. Vinde. Yngde. Vinde. Yngde. Vinde. Yngde. Udover. 除了. Udover. 除了. Udover. 除了. Udover. 除了. Gardin. 窗帘. Gardin. 窗帘.
Gardin. 窗帘. Gardin. 窗帘. Fodbold. 足球. Fodbold. 足球. Fodbold. 足球. Fodbold. 足球. Ligge. 位于. Ligge. 位于. Ligge. 位于. Ligge. 位于. Lue. 孵化. Lue. 孵化. Borgmester. 市长. Borgmester. 市长. Klokke. 钟. Klokke. 钟. Kvaksalver. Gaga. Kvaksalver. Gaga. Forkæle. Ni ai. Forkæle. Ni ai. Vinde. Yngde. Vinde. Yngde. Udover. Chula. Udover. Chula. Gardin. Chonglian. Gardin. Chonglian. Fodbold. Zuqiao. Fodbold. Zuqiao. Ligge. Weiyu. Ligge. Weiyu. Elling. Xiaoya. Elling. Xiaoya. Elling. Xiaoya. Elling. Xiaoya. Hjelm. Taukui. Hjelm. Taukui. Hjelm. Taukui. Hjelm. Taukui. Beskyt. Baohu. Beskyt. Baohu. Beskyt. Baohu. Beskyt. Baohu. Tapet. Tjangji. Tapet. Tjangji. Tapet. Tjangji. Tapet. Tjangji. Lyserød. Fen. Lyserød. Fen. Lyserød. Fen. Lyserød. Fen. Når som helst. Suishi. Når som helst. Suishi. Når som helst. Suishi. Når som helst. Suishi. Påvirke. 影响. Påvirke. 影响. Påvirke. 影响. Påvirke. 影响. Løft op. 电梯. Løft op. 电梯. Løft op. 电梯. Løft op. 电梯. Arbejdsplads. 职场. Arbejdsplads. 职场. Arbejdsplads. 职场. Arbejdsplads. 职场. Håndskrift. 手写. Håndskrift. 手写. Håndskrift. 手写. Håndskrift. 手写. Elling. 小鸭. Elling. 小鸭. Hjelm. 头盔. Hjelm. 头盔. Beskyt. 保护.
beskyt, bảo hộ, tapet, 墙纸, tapet, 墙纸, lyserød, 粉, lyserød, 粉, når som helst, 随时, når som helst, 随时, påvirke, 影响, påvirke, 影响, løft op, 电梯, løft op, 电梯, arbejdsplads, 职场, arbejdsplads, 职场, håndskrift, 手写, håndskrift, 手写,